Hej, velkommen til Kajs kanal. Jeg blev inspireret af en tysklærer, som skrev ind på nettet, at hun ville snakke med sine elever lidt om skønhedsidealer. Og så tænkte jeg, det kan være, jeg kan lave et lille tema om det. Det er ikke så stort, men nu skal I prøve at se. Kajs kanal, Schönheitsideal. Was bedeutet das Wort Schönheitsideal? Hvad betyder det ord, skønhedsideal? Woher kommt das Wort? Hvor kommer det fra? Wer entscheidet, was schön ist oder nicht schön ist? Hvem er, der bestemmer, hvad der er skønt, pænt og hvad der ikke er pænt? Was bedeutet es, wenn wir sagen, dass etwas schön aussieht oder hässlich aussieht? Jeg skal lige sige hässlich. Det betyder bare grimt. Det betyder ikke hässlich på den måde. Hvad betyder det, når vi siger, at noget ser godt, pænt ud eller grimt ud? Man sagt oft, das Mädchen sieht schön hübsch aus. Man siger tit, pigen ser pæn ud, smuk. Wie muss man dann aussehen? Hvordan skal man se ud, for at man bliver omtalt som værende smuk? Wenn man nicht so aussieht, ist man dann hässlich? Hvis man nu ikke ser sådan ud, som man siger, en smuk pige er, er man så grim? Man sagt selten, der Junge sieht schön oder hübsch aus. Det er sjældent, man siger, en dreng ser sådan pæn eller smuk ud. Hvorfor det? Haben Junge kein Schönheitsideal? Har drenge ingen skønhedsideal? Wie findest du, dass ein gut aussehender Junge aussieht? Hvordan synes du, at en dreng, der ser rigtig godt ud, hvordan ser han egentlig ud? Det snakker man ikke så tit om. Sehr viele Mädchen machen oft eine Schlankheitskur. Der er mange piger, der tit er på slankekur. Jungen nur selten, drenge kun sjældent. Warum ist das so? Hvorfor er det det? Hvorfor er det sådan? Wer sagt, dass Mädchen schlank sein müssen? Ist das okay? Hvem siger, at piger skal være slanke og tynde og magre? Er det okay? Spielt Fernsehen und Illustrierten eine Rolle für unser Aussehen? Spiller fjernsyn og ugeblade for eksempel en rolle, eller andre blade, for vores udseende? Har det nogen betydning? Wie? Hvordan, hvis I synes det? Warum? Hvorfor er det sådan? Haben Filme und Serien eine Rolle für unser Aussehen? Spiller film eller tv-serier en rolle for, hvordan vi ser ud? Hvis ja, wie? Hvordan? Og warum, hvorfor gør det det? Warum bedeutet das Aussehen mehr als wie wir sind? Hvorfor betyder udseende måske mere end den måde, vi er på? Mærkeligt, ikke? Oder ist süß zu sein besser als schön auszusehen? Eller er virkeligheden alligevel sådan, at det med, at man er sød, er bedre, end at man ser godt ud? Viele teenagers leben mit ihrem Aussehen nicht gut. Der er mange teenager, som lever med et udseende, som de ikke synes er godt. De synes ikke, de ser pæne ud. Wie können wir das ändern? Hvordan kan vi ændre den der opfattelse af, at man ikke er pæn nok? Oft sind es Mädchen. Det er meget tit piger, der har det problem. Warum? Hvorfor er det lige pigerne? Wie kommen wir dahin, wo wir alle fucked perfect sagen? Hvordan kommer vi hen til, at vi bare alle sammen siger fuck perfect? Hvorfor skal vi være perfekte? Und mit unserem Aussehen zufrieden werden? Og hvordan bliver vi tilfredse med vores udseende? Hast du einige Vorschläge? Har du nogle forslag til, hvordan vi kan sige, at vi behøver ikke være perfekte alle sammen? Vi skal være tilfredse med vores udseende. Hvordan lærer vi det? Wie denkt man in 25 Jahren über Schönheitsideal? Hvordan tror I, man tænker om 25 år om det der ord skønhedsideal? Wie werden deine Kinder denken? Hvordan tror du, at dit barn, dine børn, vil tænke om 25 år? Går de op i skønhed på den samme måde? Anders als jetzt, er det anderledes end nu? Warum ja? Hvorfor, hvis du synes ja? Warum nein? Hvorfor ikke? Det her, det var bare sådan en lille hurtig tanke, jeg fik,
Fordi vores udseende i de her år bliver diskuteret rigtig meget, og fordi der er rigtig mange, der synes, de har problemer med deres udseende. Og det er pigerne. Det er noget mærkeligt noget. Det synes jeg godt, man kunne... Det har jeg bare prøvet at lave sådan et lille tysk emne om, og så kan I diskutere det og se, hvorfor er det, at det er sådan? Kan vi ændre på det? Det var bare det, jeg ville, og jeg blev bare inspireret af den tysklærer, der skrev noget med skønhedsideal. Jeg håber, at det er ok til at få noget ud af det. Og så vil jeg selvfølgelig sige tschüss, og så vil jeg sige, at god efterårsferie, søn- og herbstferien. Jeg håber, I får det godt, og vi ses igen efter ferien. Jeg kan også sige til jer, at vi prøver at lave noget andet, også noget helt andet, og det er noget, vi filmer i morgen, men det bliver en overraskelse til jer. Okay, tschüss.